Så vil vi gå i gang med præsentationen af vores tredje kvartalsregnskab for 2023. Og ved min side har jeg Jes Vengård, vores CFO, og vi har en agenda. Jeg starter med lidt højdepunkter, så tager Jes de finansielle resultater. Så går vi i gang med udviklingsporteføljen og vores strategiopdatering, som jeg tager. Så kommer Jes på vores finansielle forventninger, og så åbner vi op for spørgsmål. Men stil dem også løbende, og så vurderer Michael, om vi lige skal tage dem ind imellem. Det gør vi. Godt, men for det første, vores omsætning i tredje kvartal landede på 21 millioner euro, og det var cirka 22% under omsætningen for tredje kvartal 22. Det har noget med nogle elpriser og lavere elpriser end 2022 at gøre, men det kommer Jes mere ind på. Det påvirker selvfølgelig også vores resultat før renter og afskrivninger. EBITDA, som landede på 16,9 millioner euro, cirka 24% under sidste år. Endelig vores resultat før skat på 6,5 millioner euro var 48% under resultatet for tredje kvartal sidste år. Og det vil sige, at effekten bliver selvfølgelig større, når man kommer helt ned med resultat før skat. Og endelig de frie pengestrømme, jamen de var 10,4 millioner euro, cirka 20% efter sidste år. Så det er sådan det store billede på den finansielle side. Der er selvfølgelig masser på driftssiden, det kommer jeg ind på lidt senere, ja. Men Jes, vil du ikke tage os igennem baggrunden for det her? Lad os lige dykke lidt ned i omsætningsudviklingen. Som Nikolaj så korrekt siger, så er omsætningen faldet med 22% fra 27,1 millioner euro i tredje kvartal 22 til 21,2 millioner i tredje kvartal 23. Og det er, som vi kommer med om lidt, et fald i priserne, som hvad kan man sige, væksten i vores kapacitet ikke helt har kunne opveje. Hvis vi prøver at kigge på vores fordeling af omsætningen, så har den også ændret sig kvæg, at priserne har udviklet sig negativt. Så får vi jo så en højere andel af vores omsætning, som er sikret omsætning, og dermed så er der så en faldende del af vores omsætning, som er til variabel pris. Så sådan ser det ud igen, den samlede omsætning 27,1 millioner til 21,2 millioner. Går vi ind og kigger på, hvordan udviklingen har fordelt sig, jamen så har vi jo faktisk øget vores kapacitet med 20% ved, at vi har i brug taget vores projekt i Lyserbil meget sent i 22, så det ikke var med i Q3 22, det er nu med i hele Q3 23, og så har vi endvidere taget vores park i Højbybro her i tredje kvartal 23. Det er det, der giver den angivende vækst i vores kapacitet. Der har været en marginal fald fra, at der er nogle projekter nede i bælten, som er ulykket, men heldigvis overordnet set en positiv udvikling i vores kapacitet. Så er der så den her kraftige fald i elpriserne, som har gjort, at omsætningen så er faldet med de her 22% som følge, eller 42% som følge af det. Og det kan vi sådan set godt prøve at synliggøre lidt tydeligere, hvis man tager et kig på hvordan vores markedsprisudvikling den er. At her der ser I alene, hvordan markedsprisen har udviklet sig gennemsnit på de markeder, hvor vi er, og det vil sige, det er ikke den pris, som der er indregnet i vores omsætning, men alene de variable elementer. Og her kan man jo se det kraftige fald, der er fra de 164 i 22 til de 69, der er i 23 kvartal 1-3. Og tilsvarende også for vores full year 23, at der er også en pris der på 70, og vi kan så se, hvad vi kigger ind i, at de stiger svagt i den forventede pris for 24-25. Det er her vigtigt at understrege, det her det er jo forventninger, der er baseret på markedsrapporter, så det er ikke nogen tal, vi har gjort op, men alene har hentet fra eksterne. Tager vi et kig på effekten på EBITDA, som Nikolaj angav, så er der jo klart, at faldet i prisen, det har en stor indvirkning på vores EBITDA også, som er faldet fra 22,2 millioner i sidste år samme kvartal til 16,9 millioner i år, tredje kvartal. Og udover at der er faldende priser, så har vi jo højere direkte omkostninger, som følge af, at vi har taget flere parker i brug. Endvidere så er ansat nogle flere medarbejdere til at understøtte den fremadrettede vækst. Og så kan man så se, at vi havner på en EBITDA-marked, som er lige under 80, mod at den var 81,7 sidste år. Og her er det jo i høj grad priserne, der gør, at den EBITDA-marked den er faldende. Vi ser en tilsvarende effekt, når vi kommer ned på resultatet før skat. Der er lidt større negativ effekt, men det skyldes så, at vi også har højere afskrivning kvæg, der er flere aktiver, der er i brug. Og det gør jo så igen, at faldet bliver lidt større, så det er fra 12,5
til de her 6,5 millioner i Q3 23. Det var sådan en hurtig gennemgang af, hvordan at resultatet har udviklet sig i Q3 23, holdt op mod Q3 22, sådan helt overordnet set. Så nu vil Nikolaj fortælle lidt om udviklingen i porteføljen, hvor der også kommer lidt mere baggrund på udviklingen. Ja, det vil jeg gøre. Og man kan sige, at kommentarer til de finansielle tal, det er jo ikke noget, der har overrasket os dybt. Vi har jo set de elprisfald, der er kommet rigtig hurtigt, og egentlig heller ikke har overrasket os meget i forhold til, hvordan vi så på det for et kvartal siden. Men hvis vi kigger på vores udviklingsportefølje, og hvordan det går med den, jamen vi har helt overordnet en udviklingsportefølje, som er faldet fra 1,75 gigawatt til 1,581 gigawatt. Det vil sige, at den er faldet med 169 megawatt peak. Og den gode nyhed, det er, at det ikke er fordi projekterne de er faldet væk, men det er simpelthen fordi, at vi har været gode til at føre dem over målstregen og ind i byggefasen. Og det betyder jo så også, at vores byggeprojekter, vi havde 33 megawatt under byggeri for et år siden i tredje kvartal, og i dag har vi 334 megawatt peak, som vi er i gang med at bygge. Så det er rigtig mange byggeprojekter, som vi kører samtidig. Så har vi vores driftsportefølje. Den er, som Jes også nævnte, øget, og det er den med Lysabil og Højby, de 2 solparker, som er inkluderet og har fået vores kapacitet til at vokse op til 390 megawatt peak. Så samlet set en rigtig fin udvikling her i vores udviklingsportefølje, og hvis man lægger byggeprojekter og udviklingsportefølje sammen og sammenligner tredje kvartal 23 med tredje kvartal 22, jamen så er vi faktisk steget med 131 megawatt peak, på trods af, at vi også har sat 64 megawatt peak i drift. Så samlet set små 200 megawatt er der kommet ind, hvis man ser på det samlede portefølje. Så det er ganske positivt, og vi har de 334 megawatt, vi er i gang med at bygge. Det er fordelt på 5 projekter, som ligger i 2 projekter i Litauen, et i Spanien, et i Sverige og et i Tyskland. Så vi er godt gang i over det hele. Så er vores udviklingsportefølje, jamen den er fordelt på 33 projekter, så der er en hel del projekter, som også falder ind i byggefasen over de kommende kvartaler og år. Hvis vi kigger lidt på vores kapacitet, det var de 326 megawatt til de 390, den er steget med 20%, og det man kan sige på vores driftsportefølje, vi følger jo tæt op i tiden, og den er 99,3% i tredje kvartal. Den var 99,8% i 22, så et lille fald, men man kan sige, at alt over 99 er super stærkt, så vi er godt tilfredse her med hvordan driften kører. Kigger man så på vores operationelle performance, jamen rent strømproduktionsmæssigt, så er den steget 14% sammenlignet med sidste års tredje kvartal. Og så kan man undre sig, vi har jo øget vores kapacitet med 20% og kun øget produktionen med 14%. Men det er simpelthen fordi, at der hvor vi har øget kapaciteten, det er i Danmark, og solen skinner ikke lige så meget i Danmark, så hver megawatt peak giver lidt mindre ekstra produktion i Danmark, end den ville have gjort i Spanien. Men det er nogenlunde det. Rent omsætning per megawatt time, den er 130 euro i snit, hvor den var 190 sidste år. Det illustrerer jo også noget af det exceptionelle 2022, der vi havde. Kigger man på vores fordeling på lande, så kan man se hoppet her i Danmark. Portugal, vores største marked, står for små 30% af vores produktion. Vi har i Polen 26% og i Danmark omkring 20%. Og så de andre markeder er jo noget mindre. Men det interessante er her, at hvis man har kigget på vores omsætning, var den ikke lige sådan fordelt, fordi at de megawatt, vi producerer i Danmark, sælger vi ikke lige så dyrt som de gamle projekter, der er på tarif, hvor der er meget, meget høje tariffer på. Så omsætningen på de gamle parker er faktisk noget højere end megawatt peakene tilsiger. Det var lige et kig på det. Og så en ting, som vi jo følger utroligt tæt, og det er udviklingen i vores præmie.
på vores solparker. Og hvad er en præmie? Jamen det svarer til den værditilvækst, vi mener, der er ved at bygge solparkerne. Så den har ligget og svinget omkring de 272 millioner euro, og ligger i øjeblikket på 234. Og den er faldet lidt i tredje kvartal, og det er den af flere grunde. Den ene grund er, at elpriserne og de forventninger, der ligger til den, de er justeret nedad. Det er den væsentligste del. Så har vi lidt øgede renteniveauer, som også gør, at projekterne bliver lidt smule mindre værd. Så har vi nogle helt konkrete projektmæssige ændringer, og det er sådan set både i positiv og negativ forstand. Vi gennemgår hver eneste projekt i porteføljen hver måned og laver en værdiberegning på det, om det stadig kan betale sig at bygge det, og hvad værdiforventningen eller værditilvæksten forventes at være. Så har vi i Litauen lidt øgede skatter på infrastruktur, som påvirker negativt. På den positive side har vi faktisk tilføjet nogle projekter til porteføljen. Så det er udviklingen. En enkelt ting, hvis nogen måske sidder med det spørgsmål, hvad betyder de lavere priser på solpaneler? De er positive, påvirker positivt vores præmie, men vi har faktisk ikke genberegnet det efter, at de senest er faldet en hel del. Så det kommer vi til at kigge på næste måned, når vi beregner det slut november. Så det er den opgørelse, vi gør hver eneste måned. Har I nogle estimater for det, ikke? Altså, fordi man snakker jo om enorm overkapacitet i branchen, og det er jo, jeg ved godt, det ikke er jeres gebet, men altså, I skal jo have en eller anden idé om det er måske et vedvarende prisfald, eller altså, hvad er fornemmelsen der, når I snakker med eventuelt jeres eksterne parter om det er et rimelig vedvarende prisfald, du ved, på alt, du ved, der indgår. Altså, forventningen er, at det er noget, der er mere vedvarende, men det er jo selvfølgelig altid svært at sige. Men man har jo set den tendens i industrien, at det er blevet billigere at bygge bygge paneler. Og hvis man kigger på kostprisen i dag, så er det cirka 40% af omkostningen ved at bygge en solpark, som er panelpriser. Og kigger man på det, vi har bygget for, altså før corona, så lå prisen på 21-22 euro per megawatt peak, eller per watt peak. De er så steget op til næsten 30 under krisen i Ukraine. Så har de parker, vi bygger i øjeblikket, der ligger de omkring 18. Og de nyeste priser, vi har lukket på, det er omkring 13,5. Og det vi kigger ind i lige nu, det er, at man forventer, at de falder ned til omkring 10. Så det er jo voldsomt volatilt, og det betyder rigtig meget for byggeomkostningen. Så de præmier, vi har regnet med, jeg mener, der har vi beregnet kostpriserne på omkring 15, og det hedder faktisk 15 eurocent per watt peak. Men, og det er der, hvor de er nede i 13,5, og man forventer, at de ender omkring 10. Så det er ret voldsomt, når det er 40% af omkostningen ved at bygge solparker. Jamen, det var bare, om I havde sådan en fornemmelse for, om det var, altså hvad jeres måske eksterne partnere sagde, om det var midlertidigt, eller om det er permanent på grund af den store overkapacitet i branchen. Jamen altså, man forventer i hvert fald ikke, at det bliver bedre i løbet af 24. Altså slut 24, der bliver det endnu billigere at købe paneler. Det er i hvert fald forventningen. Og så er det jo svært at sige med den overkapacitet, men det man ser, det er, at alle de små producenter, de har det sværere og sværere. De kommer nok til at bukke under nogle af de små, så det bliver helt store producenter, der er tilbage. Og de er jo super effektive. De er meget dygtige til at producere effektivt, og bliver jo større og større. Så forventningen er, at det ligger på det niveau, de der 10 eurocent frem til 2030. Det er sådan, hvad vi hører helt overordnet. Om der så kan være en periode, hvor de ryger lidt tilbage igen, og så ryger lidt ned, og så det kan vi ikke sige. Nej, perfekt. Tak skal du have. Ja, og så det var lidt omkring vores driftsportefølje og byggeportefølje. Vi har også siden sidste kvartal holdt vores årlige strategidag med bestyrelsen og lavet nogle opdateringer til strategien. Det gør vi jo jævnligt hver år, så revurderer vi det. Og umiddelbart kigger man på det nye frem mod 2026, som strategien hedder, så har vi lavet 3 justeringer. Punkt 1, vi går mere ind i det her greenfield-udvikling af projekter. Vi kan simpelthen se, at og det er jo ikke nogen
nyhed på den led, men en rigtig stor del af den præmie, vi betaler for at købe projektrettigheder sent i udviklingsfasen, det udgør en ret stor del af omkostningen for en solpark. Så jo tidligere man kommer ind, jo bedre. Og der er vi jo selvfølgelig gået fra at købe dem i drift, til at købe dem ready to build, til at købe dem co-development, og så har vi faktisk også lavet greenfield-udvikling i Sverige allerede, som går rigtig fint. Baseret på det har vi besluttet os for at starte greenfield-udvikling op i flere lande, sådan så vi ligesom kan få en række projekter, der bliver klar om 3-5 år. Og det er simpelthen baseret på, at vores udviklingsportefølje i dag, den er jo ved at blive moden kvartal for kvartal over de næste par år, og det vil sige, at vi har rigtig, rigtig meget, vi skal bygge. Så at tilføje en masse nye projekter, som er tæt på byggeklar, giver ikke så meget mening. Vi har simpelthen nok at lave, og nok kapitalbehov. Men når vi kigger 3-4 år frem, så begynder den portefølje, vi har lavet, ligesom at være færdigbygget. Og for ikke at skulle købe projekter til den tid, til dyre priser, så vil vi hellere starte op og lave vores egen greenfield-udvikling. Og det, ja, der er vi selvfølgelig gennemgået med en tættekamp, hvad er det for nogle ting, der skal til for at kunne lave det. Og der mener vi egentlig, at vi er rigtig godt rustet til at starte det op, og den proces, den kører vi i gang her i 2024. Så det er også risikoen på den længere bane. Altså du ved, når man starter i greenfield, så er det initiale investering meget, meget lav stadigvæk i greenfield, og dermed også, kan man sige, vel nemmere at walk away, du ved, hvis forudsætningerne ændrer sig, eller hvordan. Altså er det noget af baggrunden bag ved det her, og så også at i stedet for at købe projekter længere hen, det kræver jo mere kapital, end at selv begynde at udvikle dem, i hvert fald på den korte tidsbane. Så er det sådan nogle tanker, der ligger bag ved det her, også både kapitalbehov, som jo er blevet en rigtig dyrt kapital, og så selvfølgelig også risikoen, sådan, mere sådan forståelsen af det. Ja, altså, og man kan sige, hvis du tager den sådan helt i helt grove tal, så at købe projektrettigheder ready to build i dag, koster måske 150-200.000 euro per megawatt. Og hvis man udvikler dem helt greenfield, så koster det måske 10-15.000 euro per megawatt. Og at bygge en solpark koster måske 500.000 euro plus rettigheder. Så kostprisen kan enten være 515.000 eller 700.000. Der er ret stor forskel på den præmie, og det vil også sige, fuldstændig som du siger, det er meget lettere at walk away, hvis du har brugt 15.000 per megawatt på et marked, frem for hvis du har brugt 200.000. Så det er klart, det er en måde at blive mere konkurrencedygtig på. Men et andet spørgsmål, som jeg nemlig også havde, som også var udefra, som ikke lige er kommet ind her, det var nemlig, men hvad er bagdelen så ved det her? Sænker det jeres hastighed, og når jeg nu hører dig sige det, er det så ligegyldigt, fordi at I har så meget at lave allerede? Fordi der må være du kan sige, der er altid to sider af en sag, så er der, altså hvad er bagdelen ved det, og betyder det måske ikke så meget så? Det er fuldstændig rigtigt. Altså, vi synes jo, det er en rigtig god timing at gøre det, fordi at vi har så meget at lave de næste 3 år. Så det giver mest mening at gøre det på den måde. Hvad er ulempen? Jamen, der er 2 ting, der er ulemper. Den ene, jeg ved ikke om det er ulemper, man kan sige, at realisere det her, det kan man kun gøre ved at finde de rigtige mennesker. Så at finde de rigtige mennesker, det er svært inden for sådan noget her. Så det er selvfølgelig en ting, der er, at man kan ikke bare sige, nu laver vi greenfield-udvikling i Tyskland. Altså, hvis ikke du har de rigtige mennesker, så lykkes du ikke. Så at finde menneskerne, det er den ene ting. Ellers gør alle folk det. Og den anden ting, det er, at det koster selvfølgelig noget. Og vi har jo selvfølgelig regnet på, hvad koster det at køre et marked, hvis du skal køre et marked op med 3 mand og et kontor eller noget af den stil, hvis det er den måde, man skal gøre det på. Eller, altså, der er så mange hybridmåder at gøre det her på. Men det er klart, det har en eller anden fast omkostning. Du får ikke folk til at arbejde for dig på at lave projektudvikling, medmindre de får en god fast løn. Fordi ellers så gjorde de det bare selv for sig selv og tjente den upside på 100-200.000 euro per megawatt. Så det er klart. Det er ulempen. Der er lidt for højere faste omkostninger i det. Det kræver, at man har noget størrelse, som vi jo også har i dag. Så det man kan sige, det var den ene del af vores strategijustering. Den anden, det er batterier. Vi har talt batterier før, og vi er også blevet spurgt om, at vi er i gang med batterier. Jamen det er vi. Vi arbejder på et konkret projekt, sådan meget, meget konkret, og så har vi en gennemgang af hele vores portefølje for, hvor er det, vi kan tilføje batterier.
og det er så noget, vi vil gøre lidt mere ud af, og i øvrigt er det noget, som er med til at gøre forretningsmodellen lidt mere robust, fordi at udsving i elpriserne kan man, hvis man har kolokeret batterier sammen med sine solparker, kan man tage nogle af de her markedsudsving på elpriserne, samtidig med at man også kan sælge forskellige services til elnettet. Så det er noget, der gør forretningsmodellen lidt mere robust, og konkurrenceevnen bliver også bedre, fordi at man i højere grad fremover begynder at stille krav om, at for at bygge en solpark, så skal man også kunne have et batteri på, og hvis ikke man kan håndtere det, så er man ikke konkurrencedygtig. Det ser vi blandt andet i Grækenland, hvor det helt konkret bliver stillet som krav, at man har batterier, når man bygger. Så det er også et spørgsmål udefra, der hedder, er det et kundekrav nu, I begynder at gøre det, eller er det fordi, det bliver mere rentabelt? Altså, er det en nødvendighed, men der stadigvæk er noget teknologisk risici i det, og I er derfor nødt til at påtage den teknologiske risiko, eller begynder det forretningsmæssigt at give god mening, at batterierne kommer ned i pris? Kan man se projekter, der man kan begynde at regne på den her teknologiske risici på en nyere teknologi. Så hvor ligger det i hvilke dele, altså i beslutningsgrundlaget om at fokusere lidt mere på det her? Er det en nødvendighed, eller begynder det at give økonomisk mening, hvis du forstår, hvad jeg mener, ud fra altså egentlig både og. For det første, det er en nødvendighed nogle steder. Altså for eksempel i Grækenland, der skal du gøre det. I hvert fald de projekter, hvor vi er. Så er det efterhånden noget, man forventer kommer som krav, og det vil sige, at du kan ikke lave et udviklet projekt med en solpark, uden at du også har tænkt batterier ind, fordi at pludselig kommer kravene, og hvis ikke du har det med i dine tanker, og det er ikke, man tænker, er det ikke bare at stille et batteri op på sin solpark? Det er det ikke, hvis du kun vil lave arbitrage, det vil sige smide det på batteriet, når prisen er 0 eller negativ, og sælge det, når prisen er høj. Så kan det kan du godt gøre, men problemet er, at det ikke er nok til at få business casen til at hænge sammen. Cirka, hvis du kigger på et batteri, et godt batteri og en god business case, så cirka 15% af omsætningen, det er arbitrage, og 85% af omsætningen, det er frekvensregulering og andre services. Så det vil sige, altså, de er ikke billige nok til kun at være til arbitrage. Du skal have andre services, du sælger. Så det vil sige, på business casen, det kan sagtens være meget, meget attraktivt, men du skal have mulighed for at både importere og eksportere til elnettet. Og eksportere, det er jo det, vi gør, når vi bygger en solpark, så eksporterer man til elnettet. Men hvis du skal have tilladelse til at importere, som du skal gøre, hvis du kan frekvensregulere, jamen det er ikke altid, du kan få det. Så det samme sted. Det er jo meget netspecifikt, om du kan få lov til at importere strøm. Så det er både en nødvendighed, men også et interessant område. Ja, perfekt. Og så endelig den sidste del, som måske også interesserer nogle aktionærer, det er, at vi også besluttede, at vi starter tidligt i 2024 med en kapitalrejsningsproces, og det er både for at realisere potentialet i vores portefølje ved at få finansiering ind, men der er jo også en del mål i, at vi har også aktionærer, som måske har været med i mange år, og som synes, det kan være interessant at have en eller anden form for exit. Vi har jo talt børsnotering i mange år, rigtig mange år, og det er selvfølgelig en af de væsentligste ting i den kapitalrejsestrategi, det er at lave en børsnotering, men det kan også være en anden måde at rejse kapital på og sælge aktier på. Så vi har 2 mål i det, kapital til vækst, og det andet er, at nogle aktionærer kan få lov til at sælge aktier. Okay, vi har netop et spørgsmål udefra, at I kan bekræfte, at i forbindelse med den næste egenkapitalrejsning også vil blive mulighed for eksisterende aktionærer og kunne sælge fra, således at salg af de aktier, som dem, der ønsker at sælge på det her tidspunkt. Kan I bekræfte det, eller er det med i jeres planer? Altså, jeg ved godt, det er svært at bekræfte alting, men spørgsmålet er, at I bekræfte, at det vil blive en mulighed i forbindelse med den her egenkapitalrejsningsproces. Det er helt klart med i planerne, og man kan sige, går man ud og laver en børsnotering, så er der jo forskel på, hvor længe kræver man, at gamle aktionærer holder deres aktier, og er det alle gamle aktionærer, eller er det en andel af ens aktier, man skal holde, eller
hvordan, sådan så man ikke laver en børsnotering, og så sælger 50% af aktionærerne på dag nummer 2, og så falder kursen 50%. Eller det er jo det, man gerne vil beskytte. Så der er jo, laver man en børsnotering, så vil der selvfølgelig være nogle krav her, sandsynligvis, men det er for tidligt for os at sige. Vi har bare noteret os, at vi har nogle aktionærer, som har været med fra den gang, vi var mere eller mindre en obligation, og i dag er vi en vækstaktie, og det er klart, at der er nogle af dem, der måske har lyst til at realisere deres aktier, og måske investere dem i noget andet. Så det er en del af målet, faktisk. Så den der kapitalrejseproces, bare lige så jeg tror, alle er med, eller det kan være, alle er det, at noget af det kommer til at foregå uden for børsmarkedet, sandsynligvis første skridt, og så børsmarkedet efterfølgende, eller er det stadigvæk op i luften, alle mulighederne? Alle muligheder. Vi tager en sonderingsproces. Vi er i gang med møder med rådgiver både i Danmark og internationalt for at lægge den rigtige plan for, hvordan gør vi det her. Om det er så en IPO, eller om det er en IPO med et dual track, der kunne være kapitalrejsning fra en større investor eller noget, det må vi se. Yes, perfekt. Så vi har ikke lagt os fast, det vil sige, jeg bekræfter eller ej, men der er planer om, at det eksisterende eller meget tidligere aktionærer vil muligvis få en åbning for at kunne lave et fundament i forbindelse med den der proces. Perfekt, tak skal du have. Ja, og så timingsmæssigt, jamen vi vil gerne have finansieringen på plads i løbet af 2024-2025. Og allerhelst i løbet af 2024, men skulle det være sådan, så alting er frosset til, så kan vi også klare den frem til ultimo 2025. Men vi vil meget gerne have tingene på plads i løbet af 2024. Så det er sådan en tidsplan i det. Perfekt. Hvis man der vi har haft nogle spørgsmål omkring vores vækst, og hvis man kigger på vores udviklingsportefølje, vores byggeportefølje og vores driftsportefølje, som er illustreret her, jamen så i vores 2026-strategi forventer vi at have over 2 gigawatt peak i drift i løbet af 2026. Der kan være nogen, der siger, ja, men havde ikke 2 gigawatt i 2025 som et mål? Jo, og man kan sige, at vi er i gang med at bygge op til 2 gigawatt. Hvornår tingene kommer i drift, det kan være super svært at forudsige, specielt når nogle af projekterne ikke er endelig ready to build. Så vi siger her, at over 2 gigawatt i slutningen af 26 har vi i drift. Så det er egentlig målet. Og så har vi selvfølgelig en driftsportefølje, der virker, eller der vokser, fordi at alle de ting, vi udvikler og sætter i drift, de bliver operationelle. Så det er på vores porteføljeside. Endelig, så er der også nogen, der siger, jamen I ansætter en masse medarbejdere, har I nu ikke for mange omkostninger? Og noget af det, vi selvfølgelig kigger på, det er, hvad har vi af medarbejdere per megawatt peak i drift? Hvad har vi af samlet overhead i forhold til megawatt peak i drift? Og også EPC-relaterede byggeomkostninger per megawatt peak, som er ved at blive bygget. Og der sidder vi for 23, 24, 25, 26 og har nogle forventninger, og det man kan sige samlet set sige, det er, at vi bliver mere effektive. Så er der nogle hop, hvor det kan være lidt svært at sige, hvorfor falder det fra 25 til 26, 24 til 25, og så stiger det en lille smule fra 25 til 26 på EPC-omkostninger, som er byggeomkostninger. Det er jo fordi vores byggeportefølje falder en lille smule, og ved vi om den gør det, det ved vi ikke. Så det er sådan lidt det er bare sådan grove tal for, hvordan er det, vi ser vores omkostningsbase udvikle sig sammenlignet med den vækst, vi har. Og det er nogle, altså fordi vi har en del spørgsmål til omkostningssiden. Det er jo klart, at når jeres toplinje går så meget ned, har I fokus nok på omkostningerne. Og er det nogle kopier, man kan begynde at forestille sig, at de rapporterer mere på, og også måske vil guide lidt på, eller altså sådan, at der er en fornemmelse fra aktionærsiden af i hvert fald, at der er kontrol over, at der er en mening med, at man på en kort bane måske ligger en lille smule højt, fordi man allerede næste år forventer, at deres, lønomkostninger bliver godt fordelt ud på noget, der kan give indtægter, hvis du står i en eller projekter. Ja, men altså, der er jo, det her, det er jo altså infrastruktur, det skal man forstå, det er jo kæmpe store infrastrukturprojekter, hvor du så bygger man for et eller andet 0,5 milliard et projekt, og der skal man have en rigtig masse mennesker til at bygge det projekt. Når man så har bygget det over 12 til 14 måneder, jamen så kommer det i drift, og så kommer cashflowet 12 til 12 måneder derefter. Og det vil så sige, at når du begynder at starte med at bygge et projekt,
så kan det jo ikke nytte, at man ansætter de folk, som kan bygge det 24 måneder senere. Så får vi ikke bygget noget. Så man bliver nødt til at frontloade med medarbejdere, så man kan bygge og håndtere, og så kommer omsætningen 12-24 måneder efter. Så derfor, hvis du kigger på virksomheder som vores, så er det i en vækstfase, du kommer til at frontloade med medarbejdere, og hvis ikke vi gjorde det, så kunne vi simpelthen ikke bygge det. Så kunne vi ikke realisere værdien i vores projekter. Så det er egentlig banalt, men det kan selvfølgelig også sige, og nu falder omsætningen. Hvad er det? Jamen omsætningen falder, fordi elpriserne falder, men det har sådan set ikke noget med, at elpriserne ikke går den vej, som vi havde forventet, da vi gik i gang med de her projekter. Prisen var bare ekstremt høj i 2022, og med de meget høje elpriser, der var i 2022, havde vi heller ikke forventninger om, at de skulle være høje fremover. Altså, vi havde forventninger om faldende omsætning, så der var ikke, det er ikke noget, der overraskede på den måde. Nej, men jeg tror, det er en god måde ligesom at prøve at give investorerne en kopi af, hvad omkostningen forventes per de her ting, ikke? Fordi så kan man ligesom forstå, at frontloadingen, den går væk, og hvis den ikke gør det, jamen så skal man selvfølgelig reagere perfekt. Ja, for der var en masse spørgsmål udefra også på omkostningssiden. Ja. Yes. Det lyder godt. Så men det var egentlig strategiopdateringen. Hvis du giver lidt på vores forventninger. Det vil jeg gerne, og i tråd med, hvad du selv sagde omkring, at det, der er sket i Q3, det var i overensstemmelse med det, vi forventede i Q2. Og vi ligger faktisk jo også på et niveau, hvor vi kan sige, at de forventninger, vi har til resten af året, de er omtrentligt uændrede. Og derfor så har vi lavet den her indsnævring af vores outlook i forhold til, hvad vi lavede i sidste kvartal, for også at afspejle, at der er en mindre del af året tilbage. Så derfor så er omsætningsintervallet ændret fra 57 til 67, og så til en omsætning, der nu hedder 57 til 63 millioner euro, forventet for hele året 23. EBITDA-ranget er ændret fra 32 til 39, så til et range, der nu hedder 34 til 39 millioner euro. Og det er jo igen under de forventninger om, at de solpakker, vi har i porteføljen i oktober 23, og at de stabile elpriser, de fortsætter året ud, og at der ikke sker nogen store regulatoriske ændringer, som kan ændre voldsomt på vores forretning. Så det er en indsnævring, som sagt, at en af stedkommet af, at forventningerne er, som vi regner med, men der er mindre usikkerhed tilbage over på nuværende tidspunkt, end der var, da vi lavede vores sidste kvartalsregnskab. Så er noget til en kort opsummering, Nikolaj. Ja, men helt kort. Højere produktion, som blev påvirket af meget lave elpriser, sammenlignet med sidste år. Flere projekter, der er gået over i byggefasen, og driftsporteføljen er også steget. Vi har ændret strategien ved at tilføje lidt yderligere fokus på greenfield, batterier og den fremtidige finansieringsproces sætter vi i gang. Og endelig så indsnæver vi de finansielle forventninger til 2023, men i tråd med det, vi sagde tidligere. Så det er vel helt kort på 4 punkter en lille opsummering. Perfekt. Skal vi jump til nogle spørgsmål? Jeg prøver lige at overskue det hele. Men jeg tror, der er en, og det er jo lidt til strategien, ikke? Og det er jo aktionærer, der spørger, altså Scatec, den nordiske der, den var jo ude og meddele, at den ville kun bruge 500-700 millioner nok, tror jeg. Det vil sige, at de vil recycle deres eget free cash flow for at undgå udvanding og kapital i dyre kapitalmarkeder. Så jeg ved jo, I har beholdt jeres bestyrelsesseminar, og strategien, det er den er, men der bliver selvfølgelig stillet spørgsmål. Var det under overvejelserne for en mellemperiode og recycle mere? Måske køre noget mere farm down, hvor man sælger nogle projekter for ligesom at recycle tingene i et marked, du ved, hvor kapital jo er kommet med en lidt højere omkostning. Det er klart, og jeg vil sige, hvis du ser på vores aftale med EEG, hvor vi fik 300 millioner euro ind i lån, i stedet for at sælge aktier til en cornerstone investor, så var det jo faktisk fuldstændig i tråd med det. Og det vi jo kunne se, det var, at vi kunne være meget mere effektive på udnyttelse af vores kapital med den strategi. Så derfor så har jeg fuld forståelse for det. Men må så også sige, at vi står jo over for et kvantespring, hvor kvantespring, hvis du skal op og lave de kvantespring, vi laver, hvor du firedobler din kapacitet på 3 år, så kan du ikke klare dig med ren recycling. Det er i hvert fald svært, og vi gør egentlig alt, hvad vi kan for at lave recycling af kapitalen, og vores salgsprocesser har vi også godt i gang,
og så videre. Men der er rigtig stort kapitalbehov, og det er klart, det kan vi ikke klare alene med recycling på nuværende tidspunkt. Men om det ikke er den måde, vi gør det, når vi kigger 3 år frem, det kan sagtens være. Og der er nemlig så et spørgsmål, som måske hører lidt til med her. Er der en nedre grænse, altså en smertegrænse på præmien i jeres portefølje, ikke, som ligger på 235 millioner nu, ikke? Altså, fordi det må jo også være en del af de der tanker, ikke? At enten skal man skrue lidt ned for den, for at kunne recycle mere end at hente kapital, eller så er der en smertegrænse der, eller er det stadigvæk, som I ser det mest attraktive at følge den her plan, og dermed udnytte den præmie, I forventer at beregne i jeres risiko, eller i jeres portefølje? Ja, vi tager jo, hver gang vi sætter et projekt i gang med at blive bygget, så har vi det, der hedder et Notice to Proceed-møde, hvor vi gennemgår hele projektet, økonomisk, ESG-mæssigt, og altså hele tidsplanen, og altså det hele. Og der tager vi en beslutning, og der er selvfølgelig den finansielle del af det afgørende. Hvis afkastet ikke er godt nok, så sætter vi simpelthen ikke i gang med at blive bygget. Så det er der en nedre smertegrænse, ja. Altså vi skal have et fornuftigt afkast, og vi siger, at vi gerne vil have 15-35% i afkast på vores egen kapital over det år, vi bygger. Og er det fuldstændig carved in stone? Nej, det er det ikke, men der er jo også noget, der kan hedde sunk cost, hvis du nu har brugt nogle penge på nogle rettigheder, og hvad er den marginale afkast på den sidste kapital, du putter ind osv. Men vi sidder simpelthen og kigger meget, meget tæt på, hvad er det, vi bruger pengene på, og også hvis det kunne være en fordel at droppe nogle projekter i et land, og putte pengene i et andet land, fordi at vi skal prioritere, så gør vi også gerne det, hvis det giver mening. Og så nemlig, hvad er status på de 2 planlagte frasalg, og hvor store frasalg planlægger I 2024? Så sådan lidt status på det der, om I overvejer lidt mere farm down for at hente lidt mere kapital. Det kan jeg sige, at vi har vores italienske portefølje af tagprojekter, som vi gerne vil af med. Vi har signet salget af den. Vi har ikke closet den. Det sker forhåbentlig her i løbet af den næste måned her, så inden nytår, så får vi solgt den ud. Og det er jo et gammelt tagprojekt portefølje. Det er ikke den, der illustrerer vores værdiskabelse. Det er mere et spørgsmål om at rydde op. Så har vi frasalg af aktiver i Portugal, som vi forventer at signe inden året, men close, det er vi ikke sikre på, vi kan nå. Men forhåbentlig kan vi nå at signe, men i hvert fald er vi ret aktive der. Så vi forventer, at der sker noget både i Italien og Portugal i år. Vi har netop lavet planen for 23, der justeret den, og vi sætter nok aktiver for cirka 180 megawatt til salg delvist, altså 50% af 180 megawatt sådan cirka. Og det er jo noget med at sætte en masse processer i gang og køre dem sideløbende, og så må vi så se, hvad for nogle af dem, der kommer ordentligt i mål, og hvad vi helst vil. Men vi har prøvet at prioritere, hvad er det, vi gerne vil have. Det, der giver bedst på bundlinjen og cashmæssigt osv. Så det er sådan ret konkret. Og et tilhørende spørgsmål. Hvad har direktionen, ledelsen, bestyrelsen gjort for, at man ikke løber tør for likviditet? Altså der tænker jeg, noget af det her, det indgår noget af jeres nye strategiudmeldinger og så videre, så det er jo et stort spørgsmål. Men, ja, det er klart. Jeg kan til aktionærerne berolige med at sige, at hver tirsdag morgen fra klokken 9 til klokken 10, der gennemgår vi vores likviditet de næste 4-5 år. Og hver eneste justering i porteføljen, der giver et eller andet på likviditeten, så sidder vi og forecaster vores likviditet. Så det er en fuldstændig central del af vores forretning. Vi har, hvis vi ikke laver nogen farm down til 24, og vi ellers eksekverer vores strategi, jamen så vil vi have penge nok til hele 2024 uden problemer, og justerer vi lidt på, hvornår vi eksekverer vores projekter, så har vi til 2026 med, eller indtil starten 2026. Og det vil sige, det er jo den måde, man arbejder i den her branche, det er, så må vi justere frasalg, så må vi øge vores finansieringer eksternt, osv. Så det er noget, vi har stor fokus på.
Der var også et spørgsmål eksternt udefra, som du ved spurgte om, I havde overset noget, når man kigger på Eurovents resultater, og der tænker jeg jo på volatiliteten i markedet, som de jo via deres ejerskab i Nordlys's tradere, som vi alle sammen ønskede, at vi selv havde investeret i eller arbejdet som i det år der. Men er der noget, altså I snakker selv om, der er en højere volatilitet, er der noget i jeres forretningsmodel, eller et eller andet, I overser, som er der andre investeringsformer, nu snakker I om batteri, eller du ved, noget man kan eventuelt tjene på volatiliteten, det er det, jeg tænker på. Jeg ved, det er en forfærdelig ting, når man skal planlægge langsigtet, men har I eller overset, eller tænker I over nogle muligheder på at tjene på volatiliteten også? Vi prøver egentlig primært at se på vores salg af strøm, som at vi skal optimere det som en samlet business case, og det vil sige, sikring af cashflow betyder vanvittigt meget for finansieringen, og finansiering betyder meget på afkastet for et projekt. Så det er faktisk der, hvor vores fokus er, og det vil sige, vi arbejder meget tæt med folk, der er eksperter i power purchase agreements, altså strømsalgsaftaler, og der er vi også i gang med selv at ansætte folk, så vi får mere ekspertise in-house, men at sidde og lave decideret trading, det er ikke det, vi lige arbejder på, men selvfølgelig, når man går ind i batteribranchen, så bliver trading, men det er en anden slags trading, meget, meget central. Altså, hvad er endelig? Nej, jeg siger bare, at på batteridelen, så er det trading af frekvensregulering, hvor man byder kapacitet ind i markedet på helt ned til få sekunder, eller day ahead, og så 2 dage ahead, osv. Så der er sådan noget, det er noget andet trading. Men det kigger vi selvfølgelig også på i takt med, at vi går ind i batterier. Perfekt. Der er også et spørgsmål nemlig til evnen til at forudsige noget. Altså hvis I vil være børsnoteret, så er guidance, det skal man helst ikke ramme for meget ved siden af. Og det er svært i jeres branche med de her volatilitet, der er i energipriser. Der er lidt et spørgsmål, hvor godt er jeres partner, altså dem I får de her fra, egentlig være til at ramme det. Så først sådan lidt, du ved, hvis man er på børsen, så skal man guide på en eller anden måde, så er det den rigtige måde at guide på, når man har så stor udsving i volatiliteten, altså sådan at investorerne forstår det. Det er nummer 1. Nummer 2, det er de eksterne, forecast, I har fået ud indenfra på elpriserne. Hvordan har de egentlig ramt, eller er det helt ekstremt det her? Jamen, jeg vil godt se en virksomhed, der har gættet rigtigt på strømprisen i 2022 og 2023. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har. Strømprisen bragede vejret i 2022, der er ingen, der havde regnet med det. Den bragede ned meget hurtigere end forventet for alle i 2023. Jeg tror ikke, hvis vi havde 100% sikret cashflow i vores portefølje, så ville vi jo være helt sikre, men vi tror ikke på, at det er den bedste shareholder value. Det tror vi simpelthen ikke på. Vi tror, at det der med at optimere gæld og sikring af cashflow, så det hænger sammen, og så får en god, sikker base, som er en del af vores resultater, og så har vi noget udsving. Og det, jeg tror, det kan være, at vi skal arbejde med udmelding af, hvad er risikoen, men vi gør det egentlig på den led, at vi siger, at hvis elprisen svinger så meget, har det så meget indflydelse på vores omsætning og vores EBITDA. Det melder vi allerede ud i dag. Jamen det er jeg med på, man kan jo selv nogenlunde beregne, hvornår tingene går galt. Det er måske svært at følge med helt med i elprisen som ekstern aktionær, du ved, det er, om hvilken elpris det indgår i jeres regnskab, jeg går ud fra. Altså. Så sådan et kriterie med, hvor noget man måske simpelt kunne følge med, ikke i jeres der, det vil måske kunne hjælpe på det, ikke? Fordi så kan man jo selv sidde og lave sine estimater på, hvad tror man selv, og hvad er risikoen her. Men jeg er med på, at I opgiver det der, så, og jeg er helt med på, at det er umuligt at guide der. Men der var lige nogle spørgsmål ind i omkring det, så skal man, så stilles der lige lidt større krav til guidance og levering på det. Man kan sige, straffen er i hvert fald hårdere for ikke at leve op til det. Det må man sige. Ja. Så der er lidt et spørgsmål her, lidt omkring virksomheden tjener penge, og jeg tror, det er jo nok, fordi man sidder med en aktiekurs udefra, og skal lige forstå, at det er for meget udelukkende at gøre med jeres indtjeninger. Og det har det vel i realiteten, ikke? Altså, spørgsmålet er altså godt, hvornår tjener I penge, men jeg går også ud fra, at noget af det her udsving i aktiekursen er vel ikke udelukkende jeres indtjening og jeres bundlinje. Det har noget at gøre med, du kan sige, hvordan I peer-værdisætter jer selv. Er det korrekt? Det er helt korrekt, ja. Vi har jo lavet en aktiekurs i gamle dage, som var lavet helt bottom-up på en eller anden form for fair value-beregning. Og da vi startede vores proces omkring kapitalrejsning sidste år,
så stoppede vi jo for aktiekursen i december måned. På grund af aktionærers ønsker om en aktiekurs, jamen så genoptog vi det, hvor vi lavede en peergruppe, som var med til at danne nogle multiple 12, 24, 36 måneder frem i tid. Og så er det vores forventninger til EBITDA i de 3 perioder, som bestemmer vores aktiekurs. Og det vil sige, vi laver vores forventninger på baggrund af vores strategiplaner og alle de her ting, og så smider vi det ind til Carnegie, så putter de igennem deres model med EBITDA-multiple, som er delt op på de her 3 år, og så for at gøre det endnu mere kompliceret, så er der også 3 typer virksomheder. Der er dem, der laver udvikling og byggeri og så videre, helt som os. Så er der dem, der kun laver drift af noget, der er altså operationelt, og så er der nogen, der kun laver udvikling og salg. Og så vægter vi vores EBITDA afhængig af, om det er drifts-EBITDA eller salgs-EBITDA osv. i de 3 år med de multiple for peer-grupper, der er forskellige for de forskellige typer virksomheder. Meget, meget kompliceret model, men det gør, at alt vores aktiekurs den egentlig kommer af markedet fra den ene side, og vores forventninger til EBITDA delt op på drift og frasalg. Og det var egentlig nok det, at jeg snakkede lidt omkring, at nemlig det her med, at jeg tror måske folk sidder udefra og siger, at indtjening er faldende, ens aktiekurs er faldende, ikke? Altså, kom nu i gang. Det hænger overhovedet ikke sammen. Det er vigtigt også for forståelsen af, hvor meget kommer egentlig fra indtjeningen af, og hvor meget kommer fra, at man kan ligesom sige, at ting er blevet prissat lavere ude i markedet, fordi I bruger den her model. Ja, men altså, det er helt klart, at og det er en model, som det er jo ikke nogen ideel model, hvis du laver en cashflow-værdiansættelse af alle vores projekter, og med en eller anden kapitalomkostningsrente, og så må sige, det vil være meget mere præcist. Men det er jo det, som vi ikke ønsker at lave for at sætte en eller anden kurs i markedet, når vi skal ud og prøve at sælge nogle aktier bedst muligt, og værdiansætte os til salg for aktionærernes bedst muligt. Så er der et spørgsmål om, at jordpriserne på, der hvor man skal lave sin greenfield til energianlæg i Danmark, de hammer op. Jeg har selv læst nogle artikler om virkelig høje priser. Så giver det overhovedet mening, altså konkurrencemæssigt, en placering i Danmark, hvis priserne er gået så meget op? Og det må jo blive specielt lidt mere vigtigt, hvis I går i greenfield, ikke? Eller kan I undgå noget af det ved at gå greenfield og simpelthen finde jeres egen mark? Altså det er sådan lidt forståelsen omkring, at det konkurrencemæssigt overhovedet attraktivt længere i Danmark med de der priser, og kan I modvirke noget af det ved at gå greenfield? Det er et super godt spørgsmål. Punkt 1, det giver ikke mening i Danmark rigtigt, fordi at politikerne de har sat nogle meget høje nettilslutningsomkostninger ind, som gør, at det stort set ikke er attraktivt at udvikle sol i Danmark. Det tror jeg, at politikerne vil opleve i løbet af de næste par år, at den store forventning til udbredelse af sol i Danmark, den bliver ikke lige så stor, som man havde troet. Så det er den ene del, men selvfølgelig greenfield i Danmark kunne godt give mening, men det er nok ikke der, vi fokuserer mest på, fordi at der er andre lande, vi mener, der er bedre muligheder. Det er simpelthen ikke super attraktiv business case i Danmark i øjeblikket. Og det er også fordi, at hvis man bygger en organisation med 3 mand nede på tysk marked, så har man tusindvis af muligheder, hvor de er lidt mindre i Danmark, eller er det derfor? Ja, det må man sige. Ja. Så der afspejles det øgede fokus på greenfield i et lavere fokus på drift, altså det antal GW eller gigawatt foto, I selv ønsker at drift. Altså flytter noget af jeres fokus, eller altså med den her strategiændring fra også at drifte noget? Nej. Der er ikke nogen ændring i strategien på drift eller fokus på det. Det er egentlig et spørgsmål om, at vi knapper lidt mere på den, der hedder udviklingsdelen, vores udviklingsteam. Så der er ikke ændring på fokus på drift eller på eksekvering, man kan sige. Det er jo det aller vigtigste for os, udover, altså selvfølgelig skal vi have en greenfield-udvikling af pipeline, der vokser, men så at det er at eksekvere og vise, at vi kan eksekvere og bygge og holde omkostninger på vores byggerier og frasælge til gode priser. Det er jo det, vores værdiskabelse er. Så et spørgsmål. Er det store Litauen-projekt forsinket? I snakker nu i første halvår, og ikke Q1 koster et større millionbeløb hver måned, der er en forsinkelse. Og det er faktisk et godt spørgsmål. Det er ikke mig, der sagde det. Det er et super godt spørgsmål, fordi at det er jo stadigvæk Q1. Jeg tror faktisk, COD er februar-marts, altså tilslutning til elnettet. Så der er ikke nogen forsinkelser der. Så skulle det være vejret, der gjorde, at man blev lidt forsinket, men det er ikke vores forventning lige nu. Og jeg kan sige, at
omkostninger til projektet, de ligger også under de budgetterede, så på den måde, det ser ud til at holde både på tidsplan og på budget. Og det er altså et 100 megawatt projekt, det er kæmpestort. Det er 100 hektar, vi bygger på. Det er relativt pænt. Så er der et spørgsmål. Er det svært at konkurrere om arbejdskraft med for eksempel SiP? Og jeg vil og hvis jeg må udvide den en lille smule, det er det første del af spørgsmålet. Det er jo batteriteknologi. Altså du ved, det er en ny teknologi. Der vil altid være teknologisk risici. Der vil altid, du ved, det er ny teknologi kræver som regel en ny viden skal indbygges i virksomheden. Så det er tanker omkring, om det er svært at konkurrere om arbejdskraften inden for jeres felt. Og måske også, hvordan sikrer jeg, at den teknologiske viden kommer ind i virksomheden omkring sådan noget som batteri? Er det eksterne partnere, eller er det også ved at blive opbygget in-house? Altså, det er jo eksterne parter, men det er også ved at blive opbygget in-house. Vi har et par mænd, der sidder og arbejder med batterier og har gjort det igennem 12-18 måneder. Så vi har en rigtig god viden her. Vi konkurrerer jo selvfølgelig med SiP og med alle mulige andre, men egentlig er vi jo gode til at finde folk rundt omkring i Europa. Folk vil rigtig gerne arbejde i Danmark. Jeg tror, vi har i hele vores team, altså bygge- og driftsteam, der har vi vel 90% udlændinge ansat, som er flyttet til Danmark og arbejder her. Så vi har, jeg kan ikke engang huske, hvor mange nationaliteter, om vi har 12 eller 15 nationaliteter, vi har. Det sniger sig op af i hvert fald. Ja, så der, hvor det er svært, det er faktisk at få fat i folk til at bygge solparkerne, altså rent eksekvere blue collar på marken i Litauen, i Italien og så videre, så videre. Og det er der, hvor konkurrencen er, hvor det er svært at få fat i folk. Jeg tror, nu når vi kommer igennem spørgsmål. Jeg ved, du har et møde kl. 16, så jeg kørte den lige præcis til grænsen 15:59. Tak til Nikolaj, til dig, og tak for spørgsmål udefra. Tak til dig, Jes. Så må alle have en god dag. Tak for det. I lige måde.